Sikkos julekalender. Syvende december. Julekort. Hej og velkommen til Sigurds juleklænder. Eskild, hvad for en dag er det nu, det er blevet? Det er blevet den 7. Bare se derovre på kalenderlyset. Nå ja, det er rigtigt. Den 7. december. Og hvad er det så, vi skal? Vi skal åbne julekalender. Ja, det skal vi nemlig lige præcis. Vi skal åbne låge nummer 7. Og så skal vi se, hvad der gemmer sig. Hvad tror du? Måske et rensdyr. Det kan godt være. Eller en rumraket. Eller en grængren. Okay, laver du den magiske åbne julekalender? Ja, nu skal jeg være der. Godt. Et julekort. Julekort. Ja. De er dejlige at få. Jamen, det er nemlig fuldstændig rigtigt. Og julekort, det kan jo være flere forskellige ting. Det kan både være dem, man skriver til hinanden. Det kan også være sådan nogle små nogle, man laver og sætter på gaverne. Ja. Der er flere forskellige slags julekort. Og det her, det er jo for eksempel sådan et, som man kalder det også et til- og fra-kort. Ikke? Så står der til, og så står der fra. Men det er sådan nogle små julekort, ja, som man selv kan lave. Ej, har du selv lavet det? Nej, det har jeg ikke. Oh, det har min kæreste. Men jeg synes, det er lidt flot. Ja, det er det. Ja. Og så er det altså sådan, at julekort, ja, det er jo en skøn tradition, hvor man kan skrive til hinanden lidt om, hvordan det går, og man ønsker hinanden glædelig jul og godt nytår og sådan noget. Og traditionen med julekort, den opstod faktisk for mange, mange år siden. Det var en englænder, der hed Henry, og han satte sig altså for at skrive julekort. Han arbejdede på et museum, og så sagde han til sin kone, jeg vil sende julekort til alle dem, museet kender. Og så måtte de ellers i gang, og jeg kan love dig for, at det bliver til mange julekort. De har haft en travl i december. Ja, og så efterhånden så begyndte andre jo at gøre det samme, og så til sidst så kunne de slet ikke nå det. Og så blev der altså så blev der lavet nogle julekort, som man fik trykt ved et trykkeri. Okay. Og så på den måde så kom de første julekort til verden i 1848. Men man kan også lave sine egne julekort. Og nu skal jeg vise dig, hvordan. Fordi først, så klipper man med en saks, sådan et kort. Så spiller jeg lidt julemusik. Ja, ja, jeg gør det. Så klipper man sådan et kort her. Og når man har klippet det ud, så skal der jo noget på. Og det kunne være, at man vil have et juletræ. Så kunne man tegne her, hvordan sådan et juletræ det skulle se ud. Sådan her. Og så kunne man klippe det ud. Og nu lige præcis juletræ, der er det jo meget godt, hvis man har noget grønt karton. Så kan det blive til et rigtig flot juletræ. Det bliver da fint, det der. Ja, det tror jeg nemlig også. Og man kan selvfølgelig også lave hjerter, og man kan lave nisser, og man kan lave alle mulige forskellige ting. Men nu bliver det her altså et grantræ. Jeg ser, om jeg kan få det klippet sådan, så det bliver rigtig flot. Sådan. Ja. Og hvert eneste år, når man så modtager julekort med posten, altså i dag er der selvfølgelig mange, der sender en hilsen på mail eller sådan noget i stedet for, men i gamle dage, der var det jo der var det altid sådan nogen, man fik med posten og en konvolut eller et julekort. Og der er altså noget særligt hyggeligt ved det synes jeg. Sådan. Og jeg så kan godt man huske som barn spændingen ved at gå ud og åbne i ens postkasse og se brevkassen der, hvad der var kommet. Ja, kan du huske det? Ja. Så også nogle gange så var der kommet de flotteste julekort. Så, hvad synes du om mit flotte julekort her? Jeg synes, det er rigtig fint, Sigurd. Ja, jeg er faktisk også ret stolt af det. Jeg tror, jeg vil sende det til en, jeg rigtig godt kan lide. Ja. Hvad med dig, Bjørn? Synes du ikke, det er et meget, meget flot julekort, som jeg lige fik lavet der? Ja, det synes jeg faktisk også, hvis jeg skal sige det selv. Altså med det flotte grønne grantræ der, ikke også? Ja, lige præcis. Så skal vi bare have skrevet noget på det, og så skal vi have sendt det med posten. Ja, det bliver virkelig, virkelig godt. Skal vi lige kigge på det igen? Ja, fordi det der grantræ der, det er jo meget, meget juleagtigt. Og sådan et grantræ som det her, det kan du også selv klippe. Og ej! Hvad er det for noget? Det er jo en græsslåmaskine. Det forstår jeg altså ikke noget af. Bjørn,
Der er lige pludselig en græsslåmaskine i stedet for et juletræ. Ej, det er altså for, det er altså for åndssvagt. Græsset, det vokser slet ikke her om vinteren. Så der er jo ikke nogen grund til, at man skal slå græsset. Ej, det var altså det mest fjollede, jeg længe har set. Det er, et juletræ, det var meget, meget, meget bedre. Men på den anden side, hvis jeg nu tegner en nissehue oven på græsslåmaskinen, ja, så kan det være, det bliver bedre. Det tror jeg, jeg vil gøre. Jeg må lige se en gang. Ej, hvad er nu det for noget? En gammel juicekarton. Det er da også et underligt julekort. Bjørn, jeg synes altså, det er virkelig noget af det mærkeligste, jeg har længere set. Et julekort med en gammel juicekarton. Hvad kan vi gøre? Nå, men ved du hvad? Der er jo det med julekort, at man kan jo faktisk også tegne dem selv. Og hvis man så skal sende dem til nogen, ja, så skal man huske at købe et frimærke. Det kan man få de voksne til at hjælpe med. Og så kan man sætte et frimærke øverst. Jeg kan lige prøve at vise dig sådan et rigtig gammelt julekort her. Og der er så et frimærke heroppe. Og så kan man sende sådan et julekort med posten. Og dem, der så får julekortet, ja, de bliver garanteret rigtig, rigtig glade. Og så sidder de og læser, og så står der, glædelig jul og godt nytår. Ja, nå, men altså, jeg ved ikke, hvad den juicekarton der var. Nej, hvad er nu det for noget? En snegl! Ej, men altså, hvad, Eskil? Hvad? Kender du noget til med den snegl der? Overhovedet ikke, jeg sidder og spiller. Er det dig, Bjørn, som har ordnet det der med sneglen? Nej. Det forstår jeg altså ikke. Jeg synes, hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg, at det der juletræ, der var der aller først, det ville være det aller bedste, hvis bare det var der igen. Men nu er det forsvundet, og så kommer der græsslåmaskiner og juicekartokker og alt muligt andet. Jeg ville ønske, at mit juletræ kom tilbage på julekortet. Men det gør det jo nok ikke. Nej. Det er der ikke noget at gøre ved. Mit juletræ, som jeg lavede så fint, det er væk. Ja, det var ellers rigtig pænt. Det er tilbage! Er det nisser, eller hvad? Jeg ved det ikke, Sigurd. Ej, jeg ved det altså godt nok heller ikke. Ja, det gør du godt nok. Nå, men det var godt. Så kan jeg få skrevet glædelig jul og få sendt det afsted til moster Gurli. Sådan. Og en anden ting, jeg ved, moster Gurli, hun elsker, det er at synge. Og en sang, som jeg godt kunne synge, det er den, jeg har lavet, der hedder Julemandens Fætter. For han hjælper nemlig med alt, lige fra julegaver og til at skrive julekort. Jeg er julemandens fætter. Jeg hjælper ham med at lave pakker. Alle 24 nætter står vi og snikkerer og snakker. Det er mig, der tager med ham ud i hans kane. Og det er da egentlig en hyggelig vane. Jeg er julemandens fætter. Jeg hjælper ham hver gang det er jul. Jeg er julemandens fætter. De mange julekort vi sammen skriver. Jeg gør arbejdet lidt lettere. Så inden jul vi er færdige med det bliver. Det er mig, der passer renerne og spænder dem for kanen. Og når vi skal afsted med gaver, råber jeg af banen. Jeg er julemandens fætter. Jeg hjælper ham hver gang det er jul. Jeg hjælper ham hver gang det er jul. Jeg hjælper ham hver gang det er jul. Sejl. Vi ses igen i morgen i Sigurds julekalender. Jeg er julemandens fætter. Jeg hjælper ham med at lave. Alle 24 nætter.
står vi og snikkerer og snakker. Det er mig, der tager med ham ud i hans kane, og det er da egentlig